Ja, vi har det her billede, og billedet det illustrerer en mand, som I kan se her, en katolik, og det kan vi se på grund af hans kalot her på hovedet. Og i baggrunden så kan vi så se Jesus her, der hænger på korset, og han har et meget usædvanligt ansigtsudtryk, men man kan dog stadig se, at han har et lille skævt smil. Ja. Og så kan man så se her på hans mave, at han ligesom er blevet revet eller stukket, så der ligesom sprøjter sådan blod ud fra hans brystkasse. Og billedet det er så en forsidebillede til det tyske satiremagasin Titanic, man kan se her. Og det hedder så Kirken i dag. Ja, og billedet det har, man kan se på billedets farver, at det er meget sådan gullige farver, hvilket gør det sådan lidt guddommeligt, at lysets centrum, hvis man kan sige det sådan, hvor det sådan skinner mest op, er omkring Jesus her. Man kan så se, at det bliver mørkere herude i siden. Og det er så en udefra synsvinkel, og det repræsenterer ikke nogen religion, da det jo sjovt nok også er en satire. Ja, altså det repræsenterer ikke religion på en positiv måde, da vi også mener, at det er sådan mere blasfemisk på grund af den katolske præst, hans placering i billedet sådan lige foran Jesus skridt her. Og vi kan så også se, at Jesus han hænger højere oppe i billedet, da han ligesom er højere stillet. Og ja, som sagt, så er det en karikaturtegning, som ligesom er lavet for at provokere religionen, som så er kristendommen. Og det er derfor ikke sådan et helligt billede. Det bruges i hvert fald ikke i nogle hellige skrifter. Nej. Ja, og for meget religiøse mennesker, der vil det jo så fremstå som blasfemi. Ja, og det er tydeligt, at det er en udefra kritik. Det kan så muligvis være ikke-troende, altså ateister, der har lavet billedet, da vi ved, at man godt kan have at man godt kan være troende, selvom man er kritisk over for religionen. Og ja, det er så opstillingen af den katolske præst her, og Jesus, der er provokerende samt valget, om at udgive billedet bare generelt. Og ja, på samme tid, der kan vi så ikke afgøre, hvad præsten egentlig foretager sig her omkring. Ja. Og ja, det er så ens egen opfattelse af billedet, der er afgørende for, hvordan man tolker det. Dog så er det meget tydeligt, hvad det er, han egentlig laver, hvis man vælger at tolke det på den måde, men man ved det jo aldrig, fordi vi kan ikke se det. Vi kan ikke se hans ansigt og hvad han egentlig laver. Og ja, billedet har jo så tilknytning til en tidligere sag, hvor en katolsk præst forgreb sig på børn i den katolske kirke, og vi tror derfor, det er grunden til billedets eksistens. Og ja, det var jo så i forvejen en skandale, og ja, som så ikke blev gjort meget bedre i den her forbindelse med udgivelsen af det her billede. Ja, hej hej.